det handler sådan set om kunsten og kunstnerne, som har haft sådan et udstillingshus, men lige pludselig står det udenfor og kan ikke komme ind. Og så har jeg ville lave et hus uden dør, uden vindue. Og så står, ja, ligesom kunstens Phoenix, altså udenfor. Og vi håber så, at kunstens Phoenix kan komme op og flyve igen. Og så kommer vi til skolen. Den kan jeg ikke forklare, hvorfor jeg har malet den, og jeg ved ikke, hvad det betyder. Så at, den er meget vanskelig, men dog er den så at sige vores dør, og den var glasdør, man kunne åbne. Nu er det sådan en metaldør, og den er meget kraftigt aflåset. Så har vi, ja, der har vi en fyr, en mand, og han er så stor, at han spærrer. Vi kan ikke komme igen der, hvor vi plejede. Så har vi jo, ja, der synes jeg, at det er sådan en barnebillede, og jeg har prøvet at få børnefarver i det sådan. Og det er fortælling af Astrid Lindgren, svensk barneforfatter, har en abe, som hun kalder Herr Nielsen. Og det er noget sjovt med den navn der, og også at hun er svensk. Så er han også, aben er også svensk. Og hestens navn kender jeg ikke. Det er en hest, som Pippi Langstrømpe, og det ved alle børn, kan løfte. Jeg mangler brikkerne. Det passede ikke i kompositionen. Og så er det den sidste, ja. Så er det en fyr, som jeg synes skulle stå i skammekronen. Jeg har en stor erfaring fra min skoletid, hvor jeg ofte blev stillet i skammekronen af læreren. Og så vil jeg have, jeg har læst et eller andet med, at kunstnerne står, det er de mennesker, som står nærmest udødeligheden. Og så har jeg ville lave det er et billede på et museum, og så er der mange, jeg har kun tegnet en her og malet en her, men der er mange, som ser det kunstværk, det er maleri, og så er det gået 100 år, og måske mere. Så de er døde, publikum, altså tilskuerne. Kunstværket lever videre. Jeg kan godt lide, at vores ting er kommet på nogle vægge herude og har fået plads. Men det er ikke en bygning, som er bygget til kunst. Det er en industribygning. Her har vist været saltlager, og det mangler vi lidt. Måske kan vi i fortsættelsen finde et sted, som er nærmere byen centrum.